Ja, så er vi klar. Vi skal kvalificere os i dag. Og min marker, Mr. Alex Ottesen, top-tent, og det er jeg selvfølgelig også. I dag, coach, det er fornemt. Ja, der er nogen, der kan smutte med. Ja, men jeg giver den krydser. Ikke maksgas, men løber fast til. Det er godt, det er vi glad for at høre. Ja, så har vi lige fundet min gamle ven, Tim Falk, og det er jo så dejligt. Så bliver man glad. Det er fuld fart, lige ind i posterne, og så spider man den. Sådan. Dejlig stemning her før start, og vi ser opløbet. Stadion i Košice. Og her har vi Kirsten. Hej. Du er på tv her. Ja, det er fint. Ballerups største medaljehug. Hvordan har du det? Jeg har det så fint. På vej til start, der får du lige sådan en lille øvebane her. Vi skal lige have en placering i dag. Du kan vælge et tal. Du har 3 sekunder. 3, 2, 1, 3. Så går starten for nogle af de gamle drenge. Prøv lige at se en koncentration. Banker derudad. Kortet i hånden. Og så skal der ellers komme over jeres. Så er vi i målområdet, og vi har fundet nogle af de smukkeste piger, og så har vi Alex. Og vi skal lige høre jer, hvordan er det gået i dag? Det er gået meget godt. Jeg tror også, jeg er i A-finalen. Så. Lige se mit eget her. Jeg løbet pænt godt, så det kan jeg nok ikke gøre meget bedre. God ven Alex. 12. plads. Han er jo stjerneniveau. Nu kammerat Gregers i herre 65. En mand, der har fejlklip. Du kommer løbende ind i parken. Og så kommer et af de største danske medaljehåb, Kjeld Jonsen her. I fin stil, så det er i herre 70. Hvordan gik det? Ja, lige nu ligger nummer 1 ud af 18. Og så har vi lige Thomas igen. Du fører? Nej, det gør jeg ikke. Eller nummer 3, der kom i mål, som jeg sagde, men det kan godt være, at det kommer til lidt længere ned.